Velkommen her til Karls Møllevej i krogen ved Valsgaard. Jeg vil gerne præsentere en lille landbrugsejendom på 10,5 hektar for jer. Det er en helt fantastisk ejendom. Den er bygget i 2008 og tegnet af arkitektfirmaet Nørkær Poulsen fra Aalborg. Der er tale om nyfortolkning af den klassiske landejendom. Der er taget materialer fra allerøverste hylde. Der er tale om kulbrændte mursten Pedersen-tegl. Det er zinktag. Der er varmepumpe med jordvarme og solceller, energiklasse A. Vi har også et maskinhus på 250 kvadratmeter til mange anvendelsesmuligheder. Og så har vi en enestående natur. Det helt særlige ved den her ejendom, og især ved boligen, det er, at naturen i den grad bliver taget ind i boligen, så man bor midt i naturen, og det er faktisk helt fantastisk. Velkommen her til Karls Møllevej. Jeg glæder mig meget til at høre fra dig, så jeg kan få lov at vise ejendommen frem.